Yes, godmorgen igen. Klokken vil være 9:30. Min morgenvideo er offentlig og to videoer med dampmaskinen. Så tænk på en god dag. Jeg lige kommer til Irma. Lige henter seks af sådan nogle her. Jeg tænkte mig nu til at købe to gange og sådan noget, fordi jeg har så mange ting i min rygsæk. Skiftetøj, toiletpapir, har jeg en mulig mærke i min rygsæk, så der kan ikke være, jeg tror kun, der kan være seks i. Så nu til at køre to gange. Så jeg vil forsøge at komme i noget tøj her. Så jeg er ikke rigtig vågen i dag, men jeg bliver nødt til at, nødt til at fortsætte. Nej, lad os starte med at få nogle sko på. Klokken er start 9:30. Jeg bliver nødt til at fortsætte min dag, jeg lige sætter mit klip og så. Så, jeg er bare søvndrukken. Søvndrukken er ikke fordi, jeg har ikke drukket alkohol og sådan, så det bliver altså endnu værre også. Hvis jeg både har drukket en masse fredag aften og i går lørdag. Jeg så har jeg slet ikke været op nu, så jeg bare ligget i min seng, sikkert har haft det dårligt. Så jeg er bare søvndrukken, og så var det nogle timer før. Jeg vågner nogle dage, vågner jeg ikke rigtigt op, og nogle dage gør det. Så det er fordi, jeg sover for alt for sent. Det er ligger rodet og ligger og ser på YouTube og sådan noget, tager timevis jo. Når man skal se kig på eller andet, kigger jeg på dampmaskiner, så flere timer, og man skal finde ud af, hvor sælger den ene, og hvad er det ene, og hvad er det andet, og så. Dampmaskiner, sådan en video kan jo godt være 10-15-20 minutter, så man kan jo ikke se mange videoer på en time, der når de er på 10-20 minutter lange, eller så. Så lad os bare komme afsted og få fat i mig cykle to gange og sådan noget. Jeg kan ikke have det hele, på skal have alt muligt i mine hænder og sådan noget. Så lad os bare cykle til Irma først, og så lige hjem igen. Og så lige læse af, og så afsted igen. Og så til Lidl og hente cola. Så lad os komme afsted to gange så. Altså lige man lukker om 14 dage, så det er Netto og Lidl har ikke det der vand, jeg skal bruge. Det er vand, som jeg ikke kan udtale om morgenen. Og det her demineraliseret vand, hvor de skal lave sådan nogle lange ord altid, man kan udtale. Demineraliseret, man kan bare skrive kalkfri vand eller sådan noget. Det er vand, der ikke er noget kalk i. Man bruger det til dampstrygejern, men man så bruger dem så også til sådan små hobby. Jeg har kun tre af dem, og det er jo ikke nok jo, til lang tid. Jo, så. Og min pung og briller og sådan. Altså jeg er slet ikke vågen nok til sådan noget her, men man må se bare at komme videre. Så, men jeg skal altså ikke prøve for, at der er nogen, der skal op i morgen, nærmest klokken 5 om morgenen og sådan. Der er nogen, der skal op i morgen helt vildt tidligt og skal have deres børn i vuggestue og sådan. De har haft en totalt stresset weekend, hvor de har lavet alt muligt. Så jeg skal bare op og 8:30 og sådan og læse om dampmaskiner og sådan. Jeg har altså ikke noget hårdt liv. Så er det rart at vågne op. Totalt søvndrømme. Altså, nogle mennesker skal op klokken 5-6 om morgenen, og så har de en lang stresset dag. De er allerede mega træt, inden de starter, overhovedet starter deres dag. Jo. Der er også derfor nogle mennesker, de går jo til at stresse til sidst. Jo. De knækker sammen med stress og sådan noget, med sygemeldelser og sådan noget.
Det er fordi mange mennesker, de har jo alt forskellige gæld og lån og sådan noget. De afdrager, de kan jo ikke bare melde sig syg og sådan noget. De kan bruge de penge til at afdrage deres forskellige lån og husleje og udgifter og sådan noget. Så de kan jo ikke bare melde sig syg i 14 dage eller en måned og sådan noget. Selvom de har lyst til det. Men det er noget video, vi bare kendte det her, hvis cyklet til hjemme efter 10 liter demineraliseret vand. Jeg kan ikke stave til det, det finder ud af, når man kommer hjem. Så må de cykle to gange, eller må de cykle tre gange, og så må jeg to gange til hjemme, og så en tredje gang til Lidl og sådan. Altså cykle op to gange til hjemme, og så henter 6, og har jeg 12 af dem jo. Plus de der, så har jeg 15. Men jeg skal bare ordne 6, det bliver for, jeg skal ikke 4 gange frem og tilbage nu. Lad os forsøge at hente 6 af dem nu. Klokken er 9:30, jeg tror jeg har min pung, og jeg forsøger at hente 6 af de der.